Laver du, Johnny? Åh, jeg snitter little bit. Hvad snitter du? Ja, det er forårsløg. Jeg er lige ved at tage her, og så noget snackpeber. Jeg er ved at forberede aftensmagen. Og hvad skal vi have? Og vi skal have sådan noget, jeg ved ikke, hvad det hedder. Sådan noget med æggehaløj. Omelet? Ja, sådan noget halla. Det smager godt. Tag lige lidt olie på panden, og så har jeg så forberedt lidt jo. Det her, der har jeg så snittet nogle grøntsager, som vi kommer på panden. Det er forårsløg, og så er det pebersnacks. Så mens vi kører det, så tager jeg lige det herovre. Så skærer vi lige tomaterne, så er de nemlig klar. Det er cherrytomater, dem halverer vi bare. En god håndfuld i. Det er en hurtig aftensmad, det her. Wupti, wupti, wupti. Når man lige forbereder lidt, så tager det 5 minutter, 10 minutter max. Herovre. Der har jeg fisket 4 æg, salt og peber. Og så er jeg kommet lidt rosmarin i dag. Det er, hvad der er krydderier i maven. Det var ikke længe nu. Der skal tomaterne i, eller det vil så sige, der skal noget andet i. Først kommer vi i nu. Der har jeg forberedt herom også. Dem har jeg stået og skåret i tern. Ja, de skal bare lige gennemvarmes. Der kommer vi tomaterne i. De skal have sådan lige, til de bliver varme, og ikke mere. Du kan se, nu begynder det her nede i panden. Ja. Begynder at se, at det begynder at blive fugtigt. Det er tomaterne, der afgiver fugten. Så det er lige ved at være det. Så er den der. Så kommer jeg ægmassen oven i. Det er både sund og nem at spise. Så får vi så lige et stykke brød til os. Man kan tage et stykke flyts, eller man kan tage et stykke grovbrød. Hvis man lige skal fortsætte den sunde linje. Så kører jeg bare rundt her, ligesom scrambled egg. Det ser sådan ud. Vi er færdige.